og at vi gerne vil have Søbageanstalten tilbage, og dermed et rekreativt område. Dette skal tages som en happening for hele vores kære by, og vi er jo alle sammen i samme båd. Og hermed en stor tak til initiativgruppen Vi Vil Assens. Mange har skrevet til mig, at de ikke kunne være til stede i dag, og derfor spurgt, hvor man så skriver under henne senere hen. Og til dette der kan jeg svare, at underskriftslisterne bliver lagt ud i 3 butikker i Østergade i Assens, hvor man kan skrive under. Og det bliver hos butikkerne Komoshus, Assens Vinhandel og Hammer Hansen i Østergade. Og de bliver lagt ud fra på mandag. Så sig til naboer og gæster, at I kan gå ind og skrive under. Men hjertelig velkommen til jer alle. Og jeg synes, vi skal starte med en opsang. Og den har I sikkert fået udleveret ved indgangen, da vi åbnede dørene. Og så vil jeg sige, Los Containers ude i havnen. Ved Hans Henrik Petersen spiller for. Syng med, så det kan høres i alle de andre fynske havnebyer. Vær så god, Hans Henrik. Tak skal du have. Hvor havner vi hen, jo? Assens havn, den skal gøre en gavn, men det kan den sagtens gøre, uden at den bliver større. Assens havn, den skal gøre en gavn. Flis, flis, flis er naturligvis vældig fin, når man skal fyre, men den er jo svær at styre. Flis, flis, flis sviner som en gris. Vand, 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 syng så højt du kan. Lad os alle være glade, og i bæltets bølger bade. Vand, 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 syng så højt du kan. Assens by har et herligt ry. Lad os alle byen prise, uden støv på vej og flise. Lad vor by værne om sit ry. Tak skal I have. Og jeg skal lige minde jer om, at havnegrillen er på pladsen, således der kan købes fagøl og pølser og hvad ved jeg. Og så har vi også installeret en hoppeborg til børnene, så der er gjort rede for det hele. Nu håber jeg, som sagt, I har taget jeres flistæpper med og klædt jer i flistrøjer. Jeg kom hjem i aftes efter besøg i Cirkusrevyen. Det var en god revy. Lidt mere måske dilettantisk end tidligere. Det var noget af en komedie, synes jeg. En farce. Og det kan dog sammenlignes med det arrangement, vi har her i dag. Det er også noget af en komedie og en farce, at vi har alt det, som vi har i Assens på havnen. Det er lidt af en komedie. Under Cirkusrevyen, der blev jeg ringet op af en person. I pausen ringede personen op, og han udtalte, at han støttede os fuldt ud på vores stillingtagen vedrørende i dag. Hvad han mere udtalte, var, at han og en anden investor havde 50 millioner kroner, som de ville investere i eksklusive lejeboliger i Midtbyen. Men ikke så lang tid, der ligger alt det flis på havnen. Så er det det. 50 millioner kroner, mine damer og herrer. Nu har det stået på længe nok, og det er ikke den bedste PR for vores købstad. Vi kan have mange idéer og tanker om vores havn, men noget må altså gøres. Og det er nu, hvis vi vil have bosætning, og det er med øgede skattekroner i kassen. Min idé vil jeg ikke undlade at fremkomme med. Skibsværftet, det skal blive, hvor det er. Der er mange arbejdspladser her. Midtermolen, den bliver, hvor den er. Nord- og Havnbassin opdannes til at modtage gæstesejlere. Så hjælper vi detailbutikkerne og restaurationslivet i vores købstad. Markusens Hotel ved Ejermål Skær har solgt alle sine hoteller til et datterselskab af Rapp Hansen Group. Han vil investere og købe en stor del af Assens havn til blandt andet konferencesale, flere værelser og et stort rekreativt område, blandt andet til legeplads til børnene, og jeg har set tegningerne.
Alt dette til sammen giver mindst 50 arbejdspladser. Mere end de 3-5 arbejdspladser, som måtte komme fra flisproduktion og opbevaring. Et videre. Assens har været hovedåren mellem København og Tyskland tilbage i tiden. Færgeoverfart med post, kreaturer og deslige. Et stort, nyt, moderne søfartsmuseum på havnen kunne være måden at gøre det på. Keramikmuseet i Milfart, Bremerhus, har netop modtaget 60 millioner kroner fra AP Møllerfonden og vist nok Realdania. Og her med vores søfartsmuseum, der er jeg sikker på, at vi kunne komme i betragtning. Og et søbad, det vil vi meget gerne have tilbage til Assens, som det var, og endda med nye toiletfaciliteter til brug for stranden og søbadets gæster. Det vi har liggende lige ved siden af os her, det kan vi simpelthen ikke være bekendt. Men alt dette kræver, at vi lukker ned for det flis, som giver svimlende summer i kommunekassen. Så har vi jo så indbudt nogle personer til en talestrøm, og jeg vil sige, at de får 5-10 minutter højst, og jeg siger 10 minutter, jeg ved, hvor katastrofeknappen er herovre på pulten, så jeg kan skrue ned for jer. Og nu vi har været igennem det, så har man selvfølgelig lov til at ytre sig lidt, hvis man vil heroppe på et par minutter. Og jeg ved, at borgmester Søren Sten Andersen har sagt til mig, at han vil gerne have lov til at sige et par ord også, og det skal han have lov til. Er vi enige om det? Ja, ja. Men den første, jeg vil byde velkommen til, det er